Og så har vi Carla. Hun er ude i løbegården. Whoopty. Og Kiwi, hun er der. Så. Hvad så, jeg to røver? Hvad? Hvad så? Og så er Carla der. Hej. Nem at filme. Hej med jer. Hej med jer. Hvad så? Carla. Hej Carla. De var godt. Dygtig. Ja, du er dygtig. Ja, du er dygtig. Ja, du er dygtig. Ja, du er dygtig. Hvad? Ja, du er dygtig. Ja, du er dygtig. Hvor blev vi af? Der. Jeg tager pinden. Carla. Hej Kiwi. Sådan der. Kiwi, du er fræk. Sådan der. Upti. Ja. Og det er jo Carla, der er mest sort. Og størst. Og har en bred røv. Så smutter hun ind. Så er Carla gået ind. Og Kiwi, hun er ved at æde min snørbånd eller min sko. Så der kom to med. Øj. Hej. Ja, kom til dig.